Laura Krog, 3 kampe, 3 sejre. Hvor langt kan I nå nu? Jeg tror, vi kan nå rigtig langt, fordi at vi har virkelig et hold, der bare kæmper for det. Og i dag viser vi virkelig, at vi vil virkelig det her, og det er noget, vi går rigtig meget op i, fordi vi er et hold. Og vi vil bare kæmpe så godt, vi kan. Nu blev det 6-0 over Hunderupskolen. Var det en sejr, I havde regnet med, at I skulle have med hjem? Nej, faktisk ikke, fordi vi har faktisk fået at vide, at Hunderupskolen er en af de hold, der har et ry for at gå rigtig langt. Og så vi var faktisk lidt nervøse for den her kamp, men vi ville det virkelig, så det gik rigtig godt. Nu står du her med fidusbamsen. Og er det noget, der betyder noget at få sådan en fidusbamse i en kamp som i skolefodbold? Ja, jeg synes, det betyder noget, fordi altså får man virkelig bekræftet, at man gjorde noget, der var godt, og man kæmpede for det. Og jeg synes egentlig, hele holdet fortjente den, men jeg synes, det er rigtig fedt.